Jeg er meget overrasket, fordi vi regnede med, at der skulle være plads til 70. Så er vi oppe på lidt over 90. Så 17.45, så starter vi med det første velkomst. Ja, konceptet er jo, der er fokus på, at vi lærer hinanden lidt bedre at kende. Der er mange af os, der har boet her i længere tid, og kender lidt til hinanden, men i dag også, som sidste gang, der giver mulighed for at lære hinanden at kende på en anden måde. Og grøntsager.